Vi er sådan en sushi-restaurant, og det er jo meget, meget vigtigt med vores fiske- og råvarestemperatur. Når vi har travlt, så bruger vi flere gange, der er åbne køleskaber om timer. Og vi har prøvet andre mærker for, men det er bare sådan, der er stor risiko. Efter et par gange, vi har åbne køleskaber, så går køleskaber stykker, eller de bliver forkert temperatur. Så det kan være meget mere sikkerhed til vores restaurant og arbejder. Så vi har prøvet Grams køleskaber og fryser, og vi synes, det er godt og høje og kvalitet. Og vi kunne ikke finde andre mærker lige så høj kvalitet som Gram. Gram har jobbet til, at vi bliver bedre restaurant.